Hvad så, Landinis? Hvad så er det, Landinis? Og vi skal jo i dag lave en most likely to. Ja. Det er sådan, reglerne er følgende, at vi får her sagt et citat. Og så skal vi så holde op, hvis I mener, at det er os, der er mest likely to. For eksempel, hvem er den sejeste af os to eller et eller andet. Og så rækker jeg hånden op, og han ikke rækker den op. Men hvis vi rækker hånden op på samme tid, ja, så skal vi Så dask. med elastik. Hvem er der størst chance for ville miste sin ven for at pakke en icon? Okay, Ja. I er enige? Jeg troede, du ville være sådan en kong. Hvem er der størst chance for at ville ikke spise usundt i en hel måned? I er enige? Hvem ville råbe, jeg har en bombe i lufthavnen? Og I er enige igen? Hvem er der allerstørst chance for vil skifte køn? Nope. I'm gay, I'm really Jamen okay. Jamen I er enige igen? Hvem er der størst chance for at ville stjæle? Der Er I sikre? Ja. Er I 100% sikre? Selvfølgelig. I er jo enige? Fuck, hvad du kommer på det at tage det slik der. Nej, jeg blev opdraget godt af mine forældre. Det er også. Skud til jer. Hårdt. Gør det hårdt. For helvede. Klandes der. Det er jo ikke ekstremt nok, så vi tager det længere op nu, for det er ikke nogen svanser. Herop. Lidt mere op. Ja, der. Han er sat. Det er godt. Ej, det var ikke så slemt, mand. Så er det der. Det var så vores video for i dag. Tak fordi I så med, Landinis. Ja, tusind tak til Landinis. Det var ikke den rareste video for os. Husk Nej. subscribe, kommenter. Vi ses derude. Ses.